Det er altså once in a lifetime. T-shirt. Fik du egentlig repareret din opvaskemaskine? Den der, den vejer sgu da ikke 5 kilo. Det gør den der. Den vejer maks 5. Nej, den vejer mindst 5. Du skal ikke tage den der. Kom lige herud og stå. Det er fint. Nanna, kom nu herud og stå. Det blæser lidt. Ja, det gør det. Men udsigten er god. Skål. Skål. Min mor, hun er syg. Hun vil ikke så gerne vide, hvor længe hun er tilbage at leve i. Du kvæler mig med det her. Med alt det her. Hele tiden. Skål. Skål for den måske sidste datter-tur.